Selv her. Ja. Der står record, det med rødt. Ja, ja. Det er record med rødt, ja. Ja, ja. Ja, så se det, ikke? Jo. Det kommer oven i bælt. Ja. Og så kører den altså. Den filmer nu, både med bælt og lyd og det hele. Det. Ja. Og nu har den kørt i 14 sekunder. Ja. Det taler han. Indtil du trykker under rød igen, ja, så stopper, så står det record igen. Så optager, ja, ja, den. Så optager den igen, ja. Ja. Så kan du jo så forstørre bæltet ved at trække. Men det skal bare stå helt almindeligt. Ja. Altså i midten, ja, ikke? Så kan man forstørre det der. Ja, ja. Sådan, ja. Så og når man så trykker en røg, så stopper han igen.